Når loddet på et pendul er sat i gang med at svinge og har bevæget sig fra en yderstilling til den anden yderstilling og tilbage, siger vi, at pendulet har udført en svingning. Den tid, det tager loddet at udføre en svingning, kaldes svingningstiden. Vi skal selvfølgelig tage et gennemsnit af en række observationer for at få et mere præcist resultat. Vi finder nemmest svingningstiden ved at måle 10 svingninger og derefter dividere det sammenlagte resultat med 10. For eksempel, hvis du har et pendul, som er 25 sekunder om at foretage 10 svingninger, så er tiden da 25 divideret med 10, og det vil så sige, at den har 2,5 sekunder for en svingning. En amplitude på et pendul viser størrelsen på udsvingen fra pendulets hvilepunkt og til et af yderpunkterne. I løbet af noget tid vil vi kunne se, at udsvingene bliver mindre og mindre. Det skyldes gnidningsmodstanden. Dette kan kaldes for en dæmpet svingning. Selvom amplituden bliver mindre og mindre, vil svingningstiden forblive den samme. Gnidningsmodstanden er det sted, pendulet sidder sammen. Da snoren gnider mod det sted, det sidder på, vil det tabe kraften i udsvingene. Altså kan man sige, at noget af energien bliver taget fra pendulsystemet. Hvis der ikke er noget gnidningsmodstand eller andet, der forstyrrer pendulet, vil det i teorien kunne blive ved med at svinge i dens egen svingning. Ved gnidningen omsættes pendulets kinetiske energi til varmeenergi. Kun snorens længde vil have indflydelse på svingningstiden, ikke vægten af loddet. Jo kortere pendulsnoren er, jo hurtigere svinger pendulet. Det vil sige, jo kortere er svingningstiden. Den energi, et pendul har på grund af sin bevægelse, kaldes kinetisk energi, og den energi, den har på grund af jordens massetiltrækning, kaldes potentiel energi. Et svingende pendul veksler mellem disse to energiformer. Trækkes loddet fra hvileposition til en af yderpunkterne, vil loddets potentielle energi være størst. Når loddet bevæger sig fra et yderpunkt til et hvilepunkt, vil dens potentielle energi blive mindre, hvor dens kinetiske energi vil blive forøget. Hvis vi giver loddet et ekstra skub, vil dens kinetiske energi få et boost. Derfor vil svingningstiden stadigvæk forblive den samme, men amplituden og derfor også dens potentielle energi vil blive større. Antal svingninger per sekund kaldes hertz. Antallet af hertz angiver en svingende genstands frekvens. Vi kan finde frekvensen ved at tælle antal svingninger i 10 sekunder, og så dividere tallet med 10. For eksempel, et pendul foretager 20 svingninger på 10 sekunder. Antal svingninger per sekund bliver da 20 divideret med 10, det vil sige 2 hertz. Det vil sige, at frekvensen er 2 hertz. Når frekvensen gøres større, bliver svingningstiden mindre og omvendt. De er omvendt proportionale. Der har man så en formel, hvordan man så kan skrive, at frekvensen det er 1 divideret med tiden. Og tiden det er så svingningstiden. Ja. Et pendul overlades til sig selv og vil stille begynde at svinge i sit eget tempo. Selvom amplituden bliver mindre, forbliver frekvensen den samme. Det kaldes egen svingning. Amplituden mister energi på grund af gnidningsmodstanden, medmindre den får tilført energi. Det kaldes resonans. Resonans er, når et svingende system får tilført energi med samme frekvens som systemets egen svingning. Når ordet bølge bliver sagt, er det nok de færreste, der ikke ved, hvad en bølge er. I hvert fald vil det samme billede poppe op i hovedet på adskillige folk. Men hvad er en bølge egentlig, og hvad kendetegner den? Bølger opstår mange steder, ved milde eller kraftige vindstød, eller ved for eksempel at kaste en sten i stillestående vand. Når en sten for eksempel kastes i vandet, tilføjes bevægelsesenergi. En bølge er altså en speciel form for energitransport. Mange tror, at bølger bevæger sig hen over vandet, og det bunder nok i, at det ser sådan ud, når man iagttager dem. Men hvad de færreste nok havde forestillet sig, er, at bølgerne faktisk kun bevæger sig op og ned. Dette vil vise sig, hvis man prøver at lægge en prop i en balje med vand og fremkalder bølger. Proppen vil kun bevæge sig op og ned, og altså ikke frem og tilbage, som de fleste ville have troet. En bølge kan dog sagtens bevæge sig over større afstande, men så er der snak om, at bølger går igennem hinanden. Så snart en bølge har passeret et sted, vil alt være præcis i samme stilling som før. Man kan finde en bølges bølgelængde ved at finde afstanden mellem 2 bølgetoppe eller 2 bølgedale.
Bølgelængden kaldes i fysikken for lambda og signaleres med et sådan tegn. Bølger har også svingninger. En bølges svingning vil kunne findes ved at se på et punkt på vandoverfladen, som en bølge passerer, altså 2 bølgetoppe eller bølgedale. Når bølgelængden har passeret, har punktet udført en svingning. Derudover kaldes den tid svingningen 2 logisk nok også for bølgens svingningstid og antallet af svingninger per sekund for bølgens frekvens. Man ved, at periodiske bølger bevæger sig med samme bølgelængde, og de derfor må have samme fart. Man ved også, at bølges fart må være det antal meter, den bevæger sig på et sekund, og frekvensen det antal bølgelængder, den bevæger sig per sekund. Med disse informationer kan man beregne bølgens fart ved hjælp af en simpel formel, hvor man ganger bølgelængden med frekvensen. En anden ting, der er vigtig at forstå ved bølger er, at når en bølges frekvens fordobles, så halveres dens længde, mens farten er uforandret. En ændring af frekvensen i vandet vil altså ikke påvirke bølgens fart, men når frekvensen ændres, så ændres bølgelængden også i modsat retning. Farten vil altså være uændret. Periodiske bølgers fart er altid 0,25 millisekunder. Derudover afhænger en bølges fart af nogle af de egenskaber, som bølgen udbreder sig i. For eksempel når farten på lavt vand afhænger af vandets dybde. Det er også vigtigt at vide, at en bølges fart aldrig påvirkes af, at bølgen mister eller får tilført energi, fordi energien påvirker kun bølgens amplitude. Når en bølge når dertil, hvor vanddybden svarer til en halv bølgelængde, begynder bølgelængden at blive mindre. Havbunden bremser bølgens fart, og bølgelængden bliver mindre, mens amplituden, som også er bølgens højde, bliver større. Dette gør bølgen mere stejl, og når vanddybden fortsat mindskes, bliver bølgen til sidst så stejl, og farten bremser så meget, at bølgen brydes, som man kalder det, og det vises ved, at bølgen vælter fremover bliver til noget, der ligner hvidt skum. Hver gang en bølge er blevet brudt, begynder den dog igen at vokse. En egenskab bølger også har, er, at de kan gå igennem hinanden. Det ses blandt andet, hvis man kaster 2 sten ud i helt stille vand og ser, hvordan de ringe, der dannes i vandet, begynder at gå igennem hinanden. Dette kaldes også interferens. Mens en bølgetop og en bølgedal med samme amplitude går igennem hinanden, vil man se, hvordan de ophæver hinanden. Men kun lige når de mødes, hvorefter de vil passere hinanden og gå tilbage til den tilstand, de var i før passagen. Havde det været en bølgetop og en anden bølgetop, der havde passeret hinanden, ville amplituden blive fordoblet i det sekund, de stod sammen, hvorefter amplituderne vil blive de samme som før og derefter. Næsten det samme sker, når 2 bølgedale møder hinanden. Der vil amplituden bare blive dobbelt så lille, og de vil derfor svække hinanden, indtil de har passeret, og amplituden bliver den samme som før. Grunden til, at bølgerne kan fortsætte efter at have passeret hinanden med den samme amplitude som før, er, at bølgerne ikke afleverer energi til hinanden. Udover at bølger kan gå igennem hinanden og danne interferensstriber, kan de også bøje om hjørner. Der er 2 forskellige bølgetyper, tværbølger og længdebølger. Den meget simple forskel på disse 2 bølgetyper er, at tværbølgers amplitude er på tværs af bevægelsesretningen, mens en længdebølges amplitude er langs bevægelsesretningen. I nogle faste stoffer kan der endda forekomme begge typer bølger.